Okay. Der er blå hele vejen. Jeg er 3. Shit. 100. 100 Ja. Taco. Ja, der er taco. Den er der nu. Den stikker helt af den her. Hold. $200. Her. Så. Prøv lige at se der. Åh, så 79. Prøv lige at kigge. Ansigt. Det er ansigt derovre. Åh, Hvor mange spænder der nu? jeg ved det ikke. 6. Gange. Wild. Kom en wild. Wild, Tobias. Eller en Ray. Nej, hellere en wild. En flaske, et eller andet. Wild. Åh. Ja, men man kan den måske også blive skyde højt nok, vi er på 1.500 ekstra. Vi har ikke ramt et godt symbol. Det kommer Taco. der. Kom så, vi skal have en gang til. Der det er der. Masser af. Så skal vi have hvad? Hjerter. Der er intet. Nej.